Susanne har været bortrejst i 6 år, hvor Bornholms Hospital har været så heldige at have hende til låns. Nu er der andre, der glæder sig til, hun kommer hjem, og der er lagt op til, at hun overtager ledelsen i hjemmet, men nu skal det være slut med uddelegering. Altså, jeg synes, det bedste bliver, at vi kan få tid til at lave nogle af de ting, man nu laver, når man er teenager, i stedet for, at vi skal bruge tid på at folde tøj sammen og tømme opvaskemaskinen og støvsuge hele huset. Og ja, så vi kan bruge vores kostbare teenage-liv på noget af det, vi har lyst til. På Rigshospitalet er der også travlt for en familiefar. Han glæder sig nu til, at Susanne kommer hjem med omsorg og nøsergenet i top. Jeg tror, at Susanne kommer til at glæde sig rigtig meget til sådan at kunne varetage sådan de hjemlige småsysler sådan og sidde og nørkle lidt med ting. For eksempel er det rigtig lang tid siden, jeg har fået stoppet strømper, og det glæder jeg mig til. Hej Susanne, ha' det godt. Hej Susanne, kan du have det godt? Susanne har altid haft tårnhøje ambitioner, og har da også længe snedet sig helt tæt på magtens tinder, når Kurt ikke har været hjemme. Det er fint nok. Jeg er tilpas. Det er også en bedre stol end min, faktisk. Har jeg bemandet. Nå, ringer telefonen. Det gør den jo til direktør. Ja, det er Susanne Poulsen. Hej mor. Hvad skal vi have spise i dag? Som superpendler har der været udfordringer, når mor ikke har kunnet stå ved kødgryderne. Burger King. Igen? Så det er mig, der er direktør. Ah, bliver det ikke lidt det samme hele tiden, så? Men hvor mange penge drejer det sig om? Pigerne glæder sig til alle fristelserne, når de har tid og lyst til at være hjemme. Og mor er klar med lækkerierne, og der er nok at tage fat på. Altså, der er jo vakuumpakkeren og bagemaskinen, ja. Så er der sous-viden, pastamaskinen, ja, der er... Så hun får rigtig travlt, når hun kommer hjem. Hun får rigtig travlt. Ja. Der er i hvert fald masser af maskiner at gå i gang med. Ja. Hej. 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 Ja, det har været rigtig hyggeligt. Det er jo en god ø. Hyggelig ø. Blandt andet har vi jo kørt Bornholm rundt på cykel. Og det er jo nogle dejlige, smukke ture. Det bliver ikke helt det samme fremover, tror jeg. Altså, Glostrup rundt, det er ikke det samme. Det tror jeg ikke. Pigerne ser også rigtig gode muligheder for at hjælpe Susanne, når hun kommer hjem. Ja, så skal hun jo ikke bruge pengene på at flyve så meget. Så, ja, kan det være, så kan det være, at vi kan få nogle af de penge. Bruge nogle penge på shoppetur. Rundt omkring i Europa måske? Ja, det kunne være meget rart. Eller New York. Hej Susanne, kom ind fremover. Jamen, jeg har hørt rygter om, at hun vil begynde at gå til roning. Og det er jeg da spændt på. Hun snakkede godt nok, at hun ville starte i en femmer. Men så vidt jeg ved, hvis man sidder 3 på den ene side og 2 på den anden side, så roer man i ring. Så det er jo ikke det, hun normalt gør, sådan at gå i ring. Hun plejer gerne at nå sit mål, så jeg tror, hun skal starte med en 2'er med styrmand. Og for Susannes mand, Niels Agerlin, bliver der nu mere tid til at hygge og slappe af. Jamen, jeg tror bare, at den bedste fritidsinteresse, det er at kunne ligge og slappe af, og måske køre et par ture på cykel og sådan noget. Så det bliver dejligt. Jeg tror, han vil bruge det meste af tiden ude i drivhuset, så kan han jo dyrke nogle af de grøntsager, som mor kan bruge til madlavning. Mor fylder 55, så jeg synes lige, skal synge en fødselsdagssang for hende. Tillykke, mor.